Vores miljø- og fødevareminister vil lave en kanon med de 15 smukkeste naturområder i Danmark. Og dem har vi jo masser af her i Gribskov Kommune. Blandt andet Rusland, som vi står i lige nu, som jo er præget af et fantastisk område med smuk natur, lyngklædte bakker, stilkegekrat, enekrat, Pandehav Ådal, der vidner om gamle istider. Og der er sikkert mange flere. I skal melde jeres favoritsted ind på naturkanon.dk og send os også gerne et billede af jeres yndlingssted. Så laver vi en konkurrence på vores Facebook-side. Det billede, der får flest likes inden den 23. september, sætter vi på kommunens hjemmeside, på forsiden og på vores Facebook-side.